Velkommen til Høje Taastrup Kommune. Jeg hedder Erika Yates, og jeg er Demonstration Manager på City Loops-projektet her i Høje Taastrup. Vi står her i Taastrup Gård. Det er området, hvor en af vores demonstration cases er foregået. City Loops-projektet handler om cirkulær økonomi med byggeaffald og jord. Så derfor har vi som kommune prøvet at kigge på alle de større byggeprojekter, der foregik her i kommunen. Og her i Taastrup Gård, så skulle det rives 8 store boligblokke ned, for at vi kunne bygge en børne- og kulturhus. Så det var en oplagt mulighed at kigge på betonen. Og vi fokuserede nemlig på beton for det første, fordi der var så meget af det. Og fordi at, det er jo ret alsidigt. Man knuser det ned, og så støber man i den form, man har brug for. Men til gengæld er bygningerne af en alder, der gør, at vi vidste, at det ville være en del forurening i mange af materialerne. Og derfor var det betonen, der var mest velegnet til genbrug. Så vi var også så heldige, at med det her samarbejde, vi havde med KIB, at de gav lov til, at noget af betonen, i stedet for at køre det til den sædvanlige modtageanlæg, så blev det kørt et andet sted hen, hvor det blev knust ned og oparbejdet til tilsætningsmateriale til den nye beton, som vi har brugt i rådhusfundamentet. Og nu skal vi derover og kigge lidt på, hvordan det går på byggepladsen. Så her står vi ved byggepladsen for vores kommende rådhus i Høje Taastrup. Når det er færdigt, så bliver det en 9-etagers bygning. Og det er Danmarks største offentlige bygning med et fundament af genbrugsbeton. Så det er ret særligt. Indtil videre er det i hvert fald. Vi håber, at der kommer flere bygninger med genbrugsmaterialer. Den primære formål er ikke nødvendigvis de klimamæssige besparelser i forhold til CO2. Man bruger omkring samme mængde cement, eller i hvert fald faktisk præcis samme mængde cement i det her beton som i standardbeton. Men de store besparelser, det kommer på råstofferne. Så vi har sparet omkring 27 lastbiler råstoffer fra at blive gravet op fra grusgrav eller fra havbunden. Og i stedet taget det, vi allerede havde, og brugt det her i den her bygning. Så når man bygger sådan et bygning, så starter man jo med at grave et kæmpe hul, og så kommer der en hel masse jord i den forbindelse. Så skulle vi også have kigget på, hvordan vi kan bruge det på den bedst mulige måde. Så nu vil Laura fortælle lidt om det. Jeg hedder Laura, og jeg kommer fra Høje Taastrup Kommune, og jeg er myndighed blandt andet på jordforureningsområdet. Og som nævnt, så opstod der rigtig meget overskudsjord i forbindelse med det her rådhusbyggeri. Og min kollega i ejendomsafdelingen, som er projektleder på det her byggeri, han blev opmærksom på, at der samtidig er et andet kommunalt byggeri, hvor de manglede overskudsjord. Så på den måde så har vi som myndighed været med til at sikre, at den her udveksling af jord kunne ske mellem de to projekter. Samtidig har vores projektleder i ejendomsafdelingen jo været opmærksom på muligheden for det. Og nu synes jeg, vi skal tage ud og se, hvor jorden er blevet genanvendt. Her har vi byggepladsen, hvor børne- og kulturhuset skal opføres midt i Taastrup Gård. Og den jord, I ser ligge herinde, det er simpelthen den jord, der kommer over fra rådhusbyggeriet. Dengang man var færdig med nedrivningen her i Taastrup Gård, der havde man ren intakt overflade tilbage. Alt fyldjord var blevet fjernet, og man havde brug for noget jord til at bearbejde og modellere terrænet, så det passer til det her børne- og kulturhus. Og det er så det, jorden fra rådhuset er blevet brugt til.